Hej, velkommen til dagens videoblog for AdCore. Mit navn er Thomas Rode, og jeg arbejder med søgemaskinen herinde. I dag skal vi tale lidt om forskellen på brandsøgninger og ikke-brandsøgninger. Og hvad der har betydning på, når man kigger på statistik, og hvad man egentlig kan påvirke med sit søgemaskineoptimeringsarbejde. En brandsøgning på Google, det er, når der bliver søgt efter dit firmanavn, og hvad der nu ellers er relevant. Hvis vi tager et eksempel med Lisi og billig fladskærm. Jeg vil starte med at sige, at grunden til det her det er relevant, det er, at typisk laver man den fejl, at når man kigger på sin månedlige rapport fra Google Analytics eller andet, og ser, at ens organiske resultater enten er faldet, eller organiske besøgende er faldet eller steget, så glemmer man at adskille brandsøgninger og ikke brandsøgninger fra hinanden. Og det er nemlig relevant, fordi at en søgning som Lisi billig fladskærm, den kan være så afhængig af alt det andet markedsføring, Lisi de laver på fjernsyn eksempelvis. Hvis man nu kigger på, hvor mange besøg er der fra billig fladskærm, og ser, at den har styrtdykket, eller den er steget rigtig godt, mens Lisi billig fladskærm, den faktisk er faldet. Og hvis man så kigger på summen af de besøgende, så har den faktisk ikke ændret sig fra november til december. Men hvis man kigger på søgeordet billig fladskærm uden brandnavnet Lisi, det er steget, men Lisi billig fladskærm, det er faldet. Det man kan konkludere ud fra det, det er, at der bare ikke så mange, der søger efter Lisi billig fladskærm. Fordi søgninger med dit brandnavn, der burde du ligge nummer et, der burde du få så mange besøg som muligt. Mens søgninger uden for dit brandnavn, der kommer søgemaskineoptimeringsarbejdet ind og skal sørge for, at du får så mange søgninger som muligt. Så ikke brandsøgninger, der stiger, det er noget af det vigtigste at kigge på, når man ser på, hvor godt et stykke arbejde er det, som man laver med hensyn til søgemaskineoptimering. Mens når man kigger på brandsøgninger, der er det vigtigt lige at huske på, der er så meget andet markedsføring, der er indflydelse på, hvor mange der lige vælger at søge efter dit brandnavn. Er der nogle kampagner, der er i gang? Er der været nogle tv-reklamer i gang, som der har givet folk lyst til at gå ind og lede efter jer? Eller har I formået at fange folk, som I ikke nødvendigvis får ind gennem andre kampagner, men som sådan set bare er rent søgemaskineoptimeringsarbejde? Så kig på ikke-brandsøgningerne, når I kigger på statistikken, og del det op mellem brandsøgninger og ikke-brandsøgninger. Måden man gør det på inde i Analytics, det er, at man i det nye går ind og vælger traffic sources, ned under search, ned under organic search, og der kan man så gå hen og i avanceret søgning, og der kan man enten inkludere sit brandnavn, eller ekskludere sit brandnavn. Og så kan man så få en meget pæn statistik for, hvordan ens trafik har bevæget sig med hensyn til ikke-brandsøgninger og brandsøgninger. Tak for i dag.